Vi har hele livet knoklet for netop den her dag i dag, okay? Fordi prøv at se, hvad der skete her. Prøv at se, hvad der skete her, drenge. Det skete sgu! Kom nu, drenge! Kom nu! Altså! Det er crazy scener, det her. Det er crazy scener. Det er helt skørt. Det er helt skørt, det her. Det er rigtig, rigtig skørt. Ja. Jamen, simpelthen, drenge. Det er altså ikke bare ham fra internettet. Absolut crazy, drenge. Hvorfor er du så lille? Jamen, det er fordi kameraet står derop. Ellers kan man ikke se folk, drenge. Du er så varm, fortjener det ægte sønder. Okay, rull nu. Det er bare Chili, der poster. Nej, shit. Kan jeg vælge mig? Nej, shit. Hvad tid kommer? Skal altså, bro, ærligt ikke. Jeg ved ikke, om jeg må spille med Bennys indtalte beskeder til mig. Men han er seriøst det mest cute menneske i hele verden. For os legit. Hallo, skriver, hvad han sender til mig. Bro, han sender seriøst det mest cute voice notes. Hvor det snød, du ved. Jeg er med på det hele, bro. Jeg ved ikke, hvad de unge spiller nu om dagen. Kan du følge mig sådan der, du ved? Han er sådan en ægte ung, Taiji. Det bliver så grineren. Crazy at kalde en voksen mand cute. Jamen, kan I forstå mig? Lad os høre. Jeg ved ikke. Jeg spiller den ikke. Kan I følge mig? Men klokken 17 kommer de, drenge. Klokken 17 kommer de. Det bliver crazy. Hallo. Hvad så? Fuck, der kommer mange. Hvad sker der? Lad os lige. Så skal vi tage det næste skole. Hvor mange gange har jeg ikke sagt til det fokus? W-chat, baby! Jeg kan fortælle jer, at chat har gjort rent i dag, fordi vi kom. Jeg har gjort fucking meget rent, dude. Ja, tak! Simpelthen. Wow. Så sidder vi her. W's in chat. W's in the chat. Ja, tak. Nej, hvad så, drenge? Hvad siger vi til det? 5.000 viewers, drenge. Nu fuldstændig værd med. Skud til det. Skud! Det er gamle opdager også. Åh ja, men de er altid på den nye på. Gamle opdager, nej. Helt op, der sidder bare sygt skærme på. Sygt skærme, jeg har ikke en gammel oplader, bro. Sindssygt der. Fuldstændig værd med det. Hvor mange har du inde? Der er 5 lammer, bro. Hvis... 5 lammer? Ja, fem lammer! Ja, der var ikke så mange inde, det vidste vi. Nej, det var der ikke, bro. Nej. Hvad sker der? Det var der ikke, Der er flere inde nu. Der er fuck mange inde. Hvor mange var der der? 4 måske. 4. Sygt. Folk har glædet sig rigtig meget. Hvad fuck, har I bare været nede på sættet? Ja. Du har været nede? Danmarks største artist og 3 randoms. What? Ej, det er crazy, det der. Se, hvor glade Sønder er. Hvad mener I? Det griner han jo. Fuldstændig vanvittigt det her. Så vi på Twitch? Kom på besøg, og det, ja, jeg sad nede i bilen og lige kiggede. Er det så godt? Lidt. Ja, det er derfor, jeg skrev til det. Jeg troede, du var det der. Du tænkte, vi ikke kom, jo. Man kan ikke se Nora rykke dit æg. Hvad snakker du om? Jo, man kan. De er ikke så søde. De er ikke så søde. Ej, de er meget tavlige. De er meget tavlige, bro. Ja, lad os få nogle spørgsmål, drenge. Har I nogle spørgsmål til Benny? Bro, bare glæder dig. Det bliver allerede fuldstændig crazy spørgsmål, du får, ikke? Altså, I outside? Ja, sådan halv, ikke? Kan du følge mig? Ændre cam, please. What? Benny, sender du lige en lap? Sender 5, man. Okay. Pas på, hvad du siger. Chatten fejrer. Pas på. Kommer Noah til train? Hey, man. Hvornår? Nok ikke. Når du skal train? You have to come to see that. Hvad er inspirationen til outside? Inspiration til outside? Ligesom, udenfor. Vi er outside. Altså, hvor mange sidder på deres telefoner dagen lang, du ved ikke? De er indenfor, jo. Det handler om at komme ud og lege, jo. Ny generation. Det handler om at tilbage udenfor og lege, I'm saying? Nej, men outside, det handler også bare meget om at være det der outside, fokuseret, i gang, gå efter sine ting. Ude at lege, så hvis vi siger til hinanden sådan der outside, så er det fordi, vi ved ligesom, ej, vi skal... Det er lidt crazy, bro. Ej, jamen, ej, bro. Er det der, vi er på? Ej, hallo, det er fordi, ærligt, skal jeg fortælle noget? Nej, ikke, de kan ikke se, vi skal have det. Hallo, jo, vi er bro. Nej, de kan ikke se skærmen, men hver gang jeg sætter den der på, så er det næste. Kan I følge mig? Hver gang, jeg hører den 10 gange i dag, Nej, det er crazy der. Det er rigtig Else in the chat er skørt. Lad dem se klippet. Ja, okay, de vil gerne have, I ser det her. Hvad er klippet? Det er bare alt sammen sendt sådan... Nå... Det er mig, der jeg spiller til sådan en turnering, og så kommer jeg løbende her. Altså, der er ikke noget vildt med det. Nå, de kan også godt se dig. Ja, det er ikke noget... Der er ikke noget vildt her. Det er bare... det er bare stilet. Det er bare stilet. Har I hørt, hvad der skete med ham til den der turnering? Nej. Så hele tiden har han jo været sådan der, ligesom... Han glæder sig til at modgive Jenny. Kian skal spille til turneringen, han glæder sig. Hvad var det, Kian sagde? Hvad mener du? Han sagde ikke noget? Jo, han sagde, hvad var det, han sagde? Han sagde... Hvad så Sønder... Hvad var det, han sagde? Sønderberg. Hvad så Sønderberg? Sønderberg. Det lyder meget kian, det er sgu da færdelagt, drengen.
Hvad koster hans ur? Hvilke? Det her. Det er bare et G-Shock, man. Hvad koster det? 1200 eller sådan noget. Crazy den måde, Oliver kværner den der sandwich. Lad ham dog lige spise, altså. Shit. Kommer I alle sammen og spiller Vega? Det er et godt spørgsmål. Hey, man. Hvad? Kommer I alle sammen og spiller Vega? Kom og se. Kom og finde ud af det. Ja. Kom og finde ud af det. Ja. Dog vil vi sende et chat. Hvornår puller Benny op til Næstved? Bro, hvad er alle de der steder, du skal spille det? Nå, det rigtige. Næstved. Jeg tror, det er kvart over et, jeg skal spille. Altså Næstved Gymnasium, eller hvad? Nej, et eller andet diskotek, hvad det hedder, man. Crazy Daisy? Nej, men det hedder et eller andet venue, noget med venue. Lad mig lige se, hvad det hedder. Jeg tror, det hedder et eller andet evenue. Jeg skal lige finde ud af, hvad det præcis hedder, men det burde være kvart over et. Skal jeg gå på? Hvad hedder det? Jeg prøver bare lige at poste den her igen. To telefoner er crazy. Nej, det handler bare om, at man skal have en arbejdstelefon og en ligesom... Det er det, bro. Jeg kender det, chat. Kan du følge mig? Altså, arbejdstelefon. Har han to telefoner? Ja, bro. Sådan er det jo. Kan du følge mig? Hvad er det her, mand? Kan du ikke bare spille League? Jeg spiller jo fucking meget League normalt. Ja. Bro, de der spil, du sendte mig, de var helt skøre, jo. Ja, men jeg vidste ikke, at spille på computer. Jeg ved, Olli er god til det der League. Ja, han er god. God, det ved jeg ikke. Han spiller lort. Det meget. Han siger det, han spiller det meget, men han er lort, jo. Han siger det lort. Ej, bro, han kommer ind og siger... Er det simpelthen en rang, du kan komme op i? Og han bruger hans hverdag på det. Han har fået tatoveret logoet. Det er sgu da en ærlig sag. Det er valget, chat. Det er valget. Han er ikke i rangen. Damn, sir. Bro. Jamen, det er du ikke, jo. Okay, nej. Det har jeg været, jo. Challenger. Nå, ulti. Ulti. Hvornår kommer albumet, Carter? Jeg ved det faktisk ikke. De har snakket om at udskyde det til august. Nej, august? Hvad snakker du om? Det er 2025. Nej, ikke det der nu. Ikke 2025. Giv mig en Red Bull. Jeg skal have en Red Bull-drink. Hvad? Du slår. Efter. Det er selvfølgelig min. Han har også et stort brug. Hvor Kimbo? Jeg ved ikke, hvor Kimbo er. Han er ude på et toilet. Hvilke store pladeselskab skrev Noah under med i USA dengang? Red Bull. Red Bull? Mm. Seriøst? Mm. Okay, stille W. Red Bull Music. Okay, så... Jeg var deres første, det der artist, og så da det ikke gik med mig, så signede de ham der Blasten, ikke? Og det gik fucking godt, ikke? Ja, bare. Okay, så... Han tog dem alle sammen. Så Blasten har min karriere. Det er kun fordi, han har sagt. Det sidste, jeg ved det. Han tog min karriere. Yeah. Skal jeg sange det her? Der er fucking mange på, Bello. Det er crazy, det her. Hvor kan man se det? 5-2-3, du kan se det her. Sindssygt, man skal ud til alle sammen. Skal jeg lige tage chatten op her, så kan du også følge lidt med? Ja, okay, sygt. Dobbelt computer eller hvad? Ja, eller er det hele computeren, det der? Nej. Du kan se her. Du har en stationær også, ikke? Ja, to stationær, hele lortet. Flicky, tager det 5 giftet. Der er en, der giver os 5 subs. Hvad vil det sige? Det er sådan, så er det bare subscriber på shit? Ja, så giver han sådan 5 subscribers til andre. Sådan, så hvordan gør man det? Det kan du bare betale. Sygt. Jeg er jo skudt til vores bror 5. Skudt til vores bror Flick Dick. Det må man sige. Flick Dick. Æv. Hvor er Mathias? Æv. Hvad hedder det? Er det så sådan der, så kan du have 2 en, der også spiller her? Ja, så kan jeg også have en, der spiller der. Men du kan ikke lege 2 skærme op. Nej, det kan jeg ikke. Skud til Don Snolly med det 5 giftet. Okay, skud til Don Snolly. Skud Don Snolly. Ja, bro, jeg spiller slet ikke det der shit. Jeg har bare lånt de her dag. Hvis vi skal spille noget Tekken eller et eller andet, ikke? Altså. Jeg glemte fucking controller, man. Amatør. Jamen, det er fint, jeg har. Hvad er take på Kanye's album? Hvem har hørt det nu? Jeg vil faktisk gerne have hørt den anden dag, men jeg har ikke noget at høre. Det er meget godt. Ja, det lyder fedt. Ja. Men skud Kanye, man. Han er en af, vi skal passe på Kanye. Han er en af. Nej, men han er en af de ikke det mest ægte i herude. Han snakker kun sandhed. Jamen se. Kanye er the GOAT. Han snakker kun... Altså, lad os være ærlig, det er et lortalbum. Er det det? Ja, det er et lortalbum. Det er et straight up lortalbum. Jo, bro. Jeg ved ikke rigtig, hvad det der er for. Bro, ærligt ikke? Jeg sådan... Altså, jeg er det varmeste album, du har hørt i sidste år? Det varmeste album, jeg har hørt sidste år... Lad os se din playlist. Er det jobs med en ny sejr? Nej. Nok Jamo-albumet. Okay, fint nok. Men artister ikke er fra Danmark. Men det er ikke Jamo-album, der kom til Norge. Nej, det er ikke. Nej, men du ved, jeg har bare hørt det smake. En artist, der ikke er fra Danmark. En artist, der ikke er fra Danmark. Ja, super glaze. W glazing. W-glazing. Bro, det er dig, der skrev imod det. W-sendet-chat. Ej, det er faktisk et godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Ærligt, ikke? Amerikansk musik er ikke, hvad det har været for mig. Ja, men amerikansk, engelsk, tysk... Ja, men jeg lytter ikke så meget til UK. Okay,
Fuck, det er et dårligt spørgsmål. Else ja. In the chat. Ja, else. Else classing, else classing. Else spørgsmål, else svar. Fuck, det er færdigt. Der er en, der spørger. Kan Benny Jumps lige synge? Crazy bare sætte sig ned og synge. Det er X-Factor. Fjern ægget. Ej, hold nu op. Jeg ikke det der, bro. Jeg prøver bare lige at poste, vi er online. Har Benny Jamso set den nye One Love? Og filmen, nej, men den kom, du var meget i filmen. Nej, man. Måske i morgen eller her i weekenden eller sådan noget, forhåbentlig. Okay, tror du, den er god? Det er altid svært at lave de der film om folks liv og sådan noget, der for det hele. Men jeg håber, de gør det på en respektabel måde, forstår man det? Har det ikke været bedre, hvis Brad Pitt var? Jo, har du ikke det der klip? Elias understregning i 15 kroner får vi en Benny X med single i 2024. Brad Pitt-billede. Ja, så Brad Pitt Bob Marley. De snakker om, at han skulle være... Jeg ved ikke engang, hvad One Love er, dreng. Det er Bob Marley-film. Snor op 13 kroner og 37 øre. Man ved, hvad skete inden, når de alle guller op med mundsis og iste. Er der ikke sådan noget, we jammin? Er det ikke noget? What the fuck? Det var en violation. Skal jeg lige åbne vinduet, eller? Det er faktisk også et spørgsmål, det her. Hvad er rutinen for at høre et album? Altså, hvordan lytter man? Altså, det er et dårligt spørgsmål. Jeg tror, vi hører tæller på en lys af muligt. Ja, det er bare starte det, og så slutte det igen. Man sætter det på. Vi skal altid til rette, ikke? Jamen, jeg vil faktisk sige, det er lidt forskelligt nu, når jeg hører album. Jeg går sådan lidt rundt med det. Nogle gange, så er det bare sådan, at hører lidt der og lidt der. Vi snakkede om det på det der Drake-album, det var sådan, at det var for langt til, man kunne høre det i en kører. Altså, på en biltur, på en køretur, den god. Ja. Mit album var 25 sange, så sagde Olli, at jeg skulle slette dem alle sammen. Jeg sagde, du skulle... Okay, chat, kan I godt fokusere på at høre 25 sange på et album? 25 sange, det er for meget. Bare 20, men så lad os sige 20. Kan man godt høre 20 sange? Nope, nope, nope. Det er også derfor, jeg gjorde det. Hvad er jeres længste album? Hvor mange sange er det? 15-16 eller sådan noget nummer, skal jeg tjekke? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, det skal du se. Jeg tror, mit længste personlige album, det vil nok være 10, det er nok 10-10, tror jeg. 10-10? Hvor langt var det? Jeg tror, det var 15 eller... Eller nej, det var faktisk 14 sange. Det var 14, og så tror jeg, derfra jeg gik ned til 13. Lad mig se, hvad siger den her. Den siger... Ja, den siger 14. 14 på 10-10 på... Med musik, der gik vi også. Den lavede vi på 13. Jamo. På Kiko er måske 15 sange. Jeg havde 15 sange på Jamo, faktisk. Og så 13 igen på... Hvad er der på ny sejr? Hvad er det bedste album, du har lavet? Jeg vil altid sige det seneste, det nyeste, ikke? Det nyeste? Hvad siger vi til jer? Hvad er det bedste album? Nogle de kommer efter mig og siger 10-10, Nickis. Nogle siger det. Kan du følge mig? Men min ting er, at det der ligesom forstår mig ret. Ja, der mangler på den der 10-10. Ja, ja, men det er også... Altså 10-10, det var også en speciel... Ja, okay. Hvad siger folk? Jeg siger 10-10, man. Der er lidt kamp. Hvad siger de, der kan se det her? 10-10 var så. Ja, 10-10 var bare. Også det, jeg sagde til dig forleden, der skrev det også. Men synes I, 10-10 er bedre end en ny sejrjam? Nej, men det er tough. Det der oppe, jeg kan ikke rigtig desværre. 10-10 var sindssygt. Altså, hvis du ser, hvilke sange der er på 10-10. Ja, bro, det er jo sindssyge sange alle sammen, altså. Drop, drop, better, better. Alarm. Måske 10-10, ja? Ja, tilbage, for lad os lige se, hvad der er på... Hvorfor er det den sang på? Tilbage til Jamo. Ja, Jamo. Lad os se her. Varm wavy. Jeg er ikke sur på det heller. Tilbage varm. Jeg er ikke sur på det heller, men det gav mig ikke det som... Nej, men jeg er på ny sejr. Ny sejr. Lad os lige høre din top 5 Benny-sang, hvis du er på klubben. Okay. Wavy er der i hvert fald. God sang. Kunne også godt tage fokus på. Men på klubben. På klubben. Baloo. Ja, Baloo nok. Tudu Bem bliver også nødt til at tage på. Flytilstand for mig. Noget med noget. Ja, noget med noget også, 100. Ja, mange, der er mange. Palermo, nice. Ibiza. Palermo, crazy. Ibiza. På klubben, jo. På klubben. Alle Glaser, Benny. Hvad mener du? Sorry, sidder. Sorry. Sorry, sorry. Sorry, vi er herinde. Crazy. Og vi varmer os. Hvor kommer navnet højre øje fra? Højre øje, det er ligesom det højre øje, det tredje øje, du ved det. Jeg mener. Ilum. Det er sygt kryptisk forklaring. Det er det, det kommer fra. Den, you know? Lav nogle lege. Jeg har jo planlagt nogle lege, bro. Ja. Er det noget, vil du gerne lave lege? Ja, altså, hvad går det ud på? Tænk måske noget Jeopardy. Står Rap Jeopardy. Det kan vi godt. Hvad er Rap Jeopardy? Ved jeg kan ikke huske, hvad Jeopardy er. Jeopardy er... Åh, jeg er klar. Lege nogle leger crazy. Lege nogle leger rigtig crazy. Hvor er den mo her? Men lad os lige lave nogle hold, sådan så det griner den. Det er let nok en. To hold, ikke? Bum.
Der er Jams mod os andre. Er det mig og Jams mod andre? Okay. Er det den, vi kører, eller hvad? Er det den, vi gør? Der er de her kategorier, der er de her kategorier. Prøv lige at se her. Hvor fuck starter jeg sådan her? Ja. Dansk hiphop. Vil I starte lige før? Amerikansk hiphop. Hvem har rappet dette? Hiphopkultur. Og så smid en bar, bro. Den tager du. Kan du følge mig? Den tager jeg. Al respekt, den tager jeg ikke. Okay. Prøv at vise dine armehuler. Hvad? What the fuck? Okay, er vi team 1 eller hvad? Jamen det er vi. Hvilken kategori skal vi tage? Nå, så prøv at tage 500 dansk hiphop. 500 dansk hiphop? Okay. Hvis man svarer rigtigt, har man så et til spørgsmål efter? Nej. Har man det chat? Nej, det har man ikke. Vi skifter. Okay. Er det ikke det der, vi skifter? Jo, vi skifter. Og så er det, hvad er, ikke? Jo, skal man sige det? Det er altid den der type, ikke? Man skal sige, hvad er. Okay. Casey, Chili og Young og features på Nick og Jay-sangen. Giv mig dine tanker, part 2. Der skulle hylde udviklingen af dansk musik. Denne kunstner er en af de fire, havde sidste vers på sangen. Hvem der havde sidste vers? Det hedde Chili. Hvem er... Nej, det står der. Nej, vent lige. Han forstod spørgsmålet. Nej, vent lige. Det kan stadig godt være Chili, jo. Det står jo, at... Hvem havde sidste vers? Så var det Chili. Okay, så det er Chili. Ja. Så det er mig, der er dum. Så det er mig, der er dum, bro. Er det rigtigt? Hvad? Det går du ud. Hvem er Chili? Hvor kan du sidste? Han... Nå, hvor kan du sidste spørge? Ja, tak. Kom on, Erik. Ja, vi tager det. Jamen, så er det jeres tur. Vi tager bare amerikansk rap for 500. Okay, let's go. 500. Hvad, amerikansk rap 500? I 1973'erne Bronx holdt denne DJ den allerførste fest, der senere skulle vise sig at være hiphoppens fødsel. Det var Cool Herc eller Cool Moe Dee eller sådan noget. Hvem er den herfra? Ved I det? Grandmaster Flash, man. Nej, det er det senere? Nej, jamen det ser ud til en vinder, drenge. Jeg kender ikke så mange. Jeg skal tage til 400. Hvor langt... Jamen det er faktisk både du... Hvad er min egen? 400, man. Jeg var på dansk. Luk øjnene, så kan jeg vise dem svaret herpå, for jeg ved godt, hvad det er. Nej, det går godt. Du må gerne gætte, hvis vi ikke kan svare rigtigt. Okay. Tror jeg. Ikke? Er det sådan der? Er det pas? Nej, vi skyder gæt heller. Ja, skyder gæt. Okay, DJ... Nej, hvad hedder han, der er blevet for pædofili? Jeg ved det. Det var ham, jo. African Bombarder. African Bombarder. Nej, er det ikke det? Damn. African Bombarder? Jeg ved godt, jeg vil gerne sige det. Jeg sagde det. Det tog du gerne. DJ Cool Herc. Ja, men du sagde ikke, hvem det var. Du sagde nej. Jeg sagde nej til det. Du sagde nej til Herc. Nej, det sagde jeg ikke. Får man minus? Så får man minus. Får man minus? Minus 500. Ja, man får minus 500. Jeg ved ikke, hvad skal vi tage? Lad os sige, hvem har rappet det 500? Seriøst? Okay, vi tager 300. Vi er humble. Bean ligner en saunagus, det røg i Citroën. Tung brise på med Prada Plus at check ind på et fint hotel. Den er ny. The fuck? Der er et eller andet, der siger måske en lams eller et eller andet. Prada Plus. Check ind på et fint hotel. Bin en sauna goose, der røg i den der Citroën. Tog pris på min Prada Plus. Prøv at rap, det er det. Men hvorfor sidder I også så tæt på chatten? Nå. Det er helt lort. Den her, jeg laver til her. Sådan her. Nu kan folk kun lave emojis. Men vi forfatter. Kan du følge mig? Kan man lave den her? Nu kan folk kun lave emojis. Det her, Beanlinen Sauna Goose, det røg i en sit... Hvem har lavet den her... Don't do that. Hvem har lavet den her Jeopardy? Ja. Det har Mo. Så jeg ved det, jeg ved det. Ej, jeg har ikke selv lavet den. Kom om. Okay, fair nok, vi får intet her, så. Fair nok, vi er humble. Men jeg tror ikke, det er for North Face. Det er for den der nye North Face. Det er lamps. Ja, det er lamp. Får I pointet, tak for det. Kom on. Jeres tur. Vi er varme. Vi er varme. Vi er Crazy med tre rapper. Jeg er klar. 500 på 500, kom så. Okay, er I klar? Ja, kom.
500, det er ord. What? Okay, jeg tror, mig og mor har misforstået lidt hinanden. Det var meningen, der skulle stå et svært ord. Men jeg tror bare, han... Fuck den her kategori. Fuck den her kategori. Prøv lige at trykke for sjov på 400, bare lige for at se, om ordet var 500. 400. Okay, ja. Crazy dummy, bro. Han har lavet... Prøv lige at trykke på 400. Tryk mellemrum. Mellemrum. Det er ikke det, det handler om. Det er slet ikke det. Jo, så det var det jo. Navnet. Ah, så det var hans navn, vi skulle rappe. Ej. Okay. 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 Okay, med dem. Okay, fair nok. Og fuck det nok. Lissandra. Hvad er det noget? Musauer, kom med den. Ja, der er Sauer. Folk tror, han er sweet, men vi kalder ham Musauer. Ja, fair nok. Okay, den får de 500 på. Den får de, ja. Must take that, you know what I mean? Ja, sådan der. Og ja. Det er ikke fair. Nu kan du så den Lissandra faren, så kan I sidde og tænke lidt på det, ikke? Hvad tager vi her? Jeg er helt ærlig hiphop-kultur, bro. Nej, er det dumt? Lad os prøve 400 hiphop-kultur. Okay, 400 hiphop-kultur. Denne sang af Grandmaster Flash and the Furious 5 er blevet kaldt den vigtigste sang i hiphop-historien af mange. Ej, bro, Mo, den her kvist, altså, hvorfor er det, vi hører til sig? Jeg tænker der. Det er ikke den der, hvad hedder det. Nej, vi skal ikke spørge os, bro. Lad mig spørge os. Vi skal ikke med dig. Time goes to the edge, I'm trying. Jeg kan fortælle dig, det er den. Det er den, men hvad hedder den? Men er det den? Jeg struggle sometimes. Kifu, jeg ved ikke. Kifu går, jeg ved ikke. Får vi halvdelen af pointene? Nej, vi gætter dem, så får vi alle pointene. Sæt den på efter, så kender du den 100. Må jeg svare så? Tidt så kender man den sammen, men man ved ikke, hvad den hedder. Okay, vi ved det ikke. Så får de den. Nå, men så må de godt få den, ikke? Skal vi give den til dem, eller hvad? Ja. Hvad er det her? Lad mig høre. Ja, ja. 500 hvad? Hiphop-kultur. Denne tv-serie, der omhandler hiphoppens fødsel i 70'ernes Bronx, blev berettet af Nas. Det er ikke os. Get down. Okay. Okay. Nå, så er det også for svarsigt. Nå, tak. Okay, det skal være det. Det er rigtig skønt. Oi, fair nok. Det er emo 4. Fair nok. De får den. Fair nok. De er over os nu. Okay. Selvmål. Dansk hiphop 4. Okay, denne trio dannede gruppen Bangers og stod blandt andet bag sangen Ingen Diskussion. Det gør LOC. LOC Johnson og Uso. Okay, LOC Johnson og Uso. Det er ikke nogen diskussion. Ja tak, altså. Come on. Men I skal gå ind og høre Ingen Opposition også. Ja? For Made for Streets. Benny er gavmild type shit, ja. Hvem har rappet det her? 400 eller 500? 500. En dame på hver side, en blondine og en brunet, så kom med os og flæk, for det er fest, når det er bedst. Alle har rappet det der. Alle har rappet det. Det er færdigt. En dame på hver side, en blondine og en brunet, så kom med os og flæk, for det er fest, når det er bedst. Jeg tror, det er nogen for Aarhus. Jeg elsker det der, I prøver sådan at rappe det rap. Det er en dame på hver side, en blondine og en brunet, så kom med os og flæk, for det er fest, når det er bedst. Jeg får den ene anden for Aarhus. Måske er det ham fra syd. Og så er en 10 million bar geo skrevet. Shooter gang måske, ja. Er det shooter tan? For det er ikke, fordi jeg tror ikke, det er Benny. Nej. Ude af kontrol. Nå, det er jeres spørgsmål. Det er jeres spørgsmål. Det er ikke nok, det der. Det er nok, det der. Nej, det er ikke nok, det der. Ej, der bliver tænkt meget her. Det tror jeg måske mere. Vi er over et Balkan beat. Jeg har flægt til det fest. Det er faktisk... Nej, for det er ikke... Det er en dame på siden på din her på net. Det er meget mere en dame på siden på din her på net. Jeg tror, det er langsommere. Det andet er for sådan der. Ja, I nu må tage det, jeg kan ikke kalde den. James, hvad hedder ham for Sus bror? Fuego. Jeg siger ham for syd. Ham for syd, bliver sagt. Damn. That's big, bro. Yeah. Minus 500. That's big, bro. Minus 500, det er faktisk crazy, det der. Oi, ej, nu skal jeg også lige have en. Smid den bare 100. Der står en. Smid bare for det der. Hvem har rappet det? Jeg har den. If I fell off tomorrow, would you still love me? Det er 50 cent, dog. Marwan? Ja. Okay.
Åh, de her spørgsmål er sådan rigtig rap spørgsmål. Lad os bare tage dansk i botolen. Vi begynder at tage det billige på, ikke? Navnet på dette album deler til med et musikalsk drama og bidrog til Chilis kommercielle gennembrud. Ikke det var. Like, ikke det var. That's so easy. Ja, okay. Ja, vi tager det, Vi tager det. Ja, jeres tur. Ja, jeres tur. Jeg bliver carried out, chat. Hvem har rappet det 400? Hvem har rappet det 400? Og skal lige have den tilbage, sorry. Hvem siger, du bliver carry der? Vi lunder der og siger, okay, fint nok. Højre øje. Højre øje, bank. Bankmand, han griner brændt Babylon og deres sionistiske regimer. Hvornår har de dog tænkt sig at befri Palæstina? Og det er de stadig ikke gjort endnu. Fri Palæstina. Ja, tak. Kom on. Jeg var lidt bange på, det var en trick, hvis vi havde svaret Benny James eller noget sådan der. Højre øje. Amerikansk hiphop 300. På trods af en tidlig død i en alder af 30 på grund af HIV-AIDS-relateret sygdom, så bliver denne kunstner kaldt for God Father of gangster rap. Easy E, dogs. Easy E. Jamen, sæt bro, det er crazy der. Jeg tror, Benny har kaldet med begge hånd. Hvad siger her? Amerikansk 400. Amerikansk 400. Ja, tage de lange pause. Hunched over like he... Hvad fuck? Hunched over like he... Tick, push it. Hvad er det, der rappede? Om denne kanadiske producer 40. 40, sådan noget. Noah 40 Shaib, eller hvad? Noah 40 Shaib, siger I. Shaib. Noah 40 Shaib. Altså, bro. Ja, lidt ikke. Bro, vi gør det her rigtigt, bro. Vi... Chat, ægte, altså sådan, jeg bliver nødt til lige at høre. Vi nu? Ja, sagtens nu også. Jeg tager lige Ivo ordentligt off. Er jeg den eneste, der sådan der ikke kan nogen af de her spørgsmål, chat? Eller er I med mig her? Altså sådan, jeg bliver lidt i tvivl her. Hvad kan jeg lade? Alle kan. Det var bare en ny til mig. Jeg fatter intet, fatter intet. Jamen, se hvad der er lavet til mit trøje, bare sådan der. Jeg kommer til at spille på Jamses trøje med min ice tea, bro. Det er skørt. Okay, jamen, de får den. Noah, det er jo insane, at de er virkelig sindssyge, men det er Mo, der har været sådan noget der. Nu tager jeg sådan noget rigtigt. Okay, så lad mig lige gøre det her. Ja, du kan. Der er udad markeret begyndelsen på en dansk hiphop-revolution i 2013, og har bidraget til, at denne kunstner bliver kaldt godt. Sivas! Ja, det har jeg også sagt. Igen, vi har ikke fået pointet op. Jeg har givet. Over 2.000 op. 2.400, kom nu. Okay, jamen jeres tur. Okay, ja. Denne musiktjeneste opretter hiphop. Nej, det er jo easy det her. Hvordan, altså, det er jo easy. Speedrunde. Ice Cube og Chris Tucker er hovedpersonen i denne klasse. Okay. Det omhandler sammen. Friday, nigga! Friday! Yep, okay. Ja, okay. Det siger vi. Amerikansk hiphop 200. Denne rap duo slog Kanye West, Jay-Z, Kendrick Lamar, Drake til Cameo, og du forstår, hvad jeg gør. Hvad? Nå, jeg ved godt, Bro, hvad er det? Jamen, det er sådan noget der, jo. Helt sikkert. Kan vi få det første bukser? Ja, må vi få det? Ryan Lewis. Bang. Thanks. Bum. Ja, respekt. Bum. Ej, sygt nok. Den har jeg ikke gæt. Hvad siger vi? Den har rappet det. Nu er det meget til. Jeg vil kun have brødre og fucker have en falsk ven. Det er jo chill, ikke? Ja, det må jeg være. Jeg kigger over på dig, sådan. Det er første gang, han ikke har været helt crazy. Han kunne altså, ikke. Igen, den er også lidt for mange. Ja, det kunne være mange for dig, altså. Han har lagt det, der sagde. Come on! Jeg carrier Benny nu, altså. Man får ikke helt barnet. Det er sådan... Det er klokkehårdt, ja. Amerikansk hiphop 100. Det er jo easy, det her. Men vi begynder at bevæge os op på endnu. Nej, vent lige. Hiphop kultur. Ja, hiphop kultur. Vi bliver nødt til at smide bare til 300. Kanye West startede dette fashion brand, bedst kendt for det sneak. Wow. Yeezy. Ja, come on now, dog. Simpel ændring. Ja, bad. Yeezy kommer bad af nu. Smid bare til 300. Hvad er det, ja? Dragon Ball. Jeg har ikke set det. Nej, men... Sangoku, er det noget med din... Jamsen, men han bare... Først Jamsen, du har en bare. Ja, du har en Dragon Ball bare, har du ikke? Hvad med Freezer Bar? Giv han også. Han har også en Freezer Bar. Har I set en Super Bowl commercial? Det har jeg set, bro. Det har jeg set. Åh, det synes jeg kan ikke huske, hvad er så... Hvad med Piccolo? Super Saiyan. Går Super Saiyan. Ja. Og Chupa Chupa. Skal vi lave vores egen bar? Jeg er retired, det er crazy. Ja, du hørte det først her. She don't watch anime, but she'll be Dragon Balls. Hey! Let's go. Ja, men lad os lige høre, hvad hedder det. Folk spørger dig, når du får, der kommer ny kæmpe musik, kan jeg se. Ja. Ja, ja. Inshallah snart. Okay. Jeg kigger den samme person. Det spørger, hvornår, inshallah snart. Vi har den samme person, der er tilrettelæggers musik. Nu er det jer to, smid en bar. Ja, men jeg gør det, bro. A-zone. Det er mit headset. Er det det?
Jo. Okay. Kom nu, hun har mig på hovedet ligesom A-Zone. Jeg træder det. Hun har mig jo, på hovedet ligesom A-Zone. Prøv at høre, mit headset, ja det kommer fra A-Zone. Bro, jeg trendsetter alle de der clones. hey, give me the points, man! Come on, nærde op. Come on, nærde op. Ikke? Ikke, altså, vi tager den, vi tager den. Ikke? Ej, ikke L-chat. Come on, altså. Tag den sidste, tag den sidste. Hvad er E for effort? E for effort. E for Eminem. Ej, hvad er det her, altså? Altså, det er crazy, det her. Søn og varm stream, tak for det. Jeg krummer tør. Ej! Jeg har så meget cheese, jeg er din daddy, ostepops. Stilhed, hvor det var færdigt. Hey, jeg har så meget cheese, jeg er din daddy, ostepops. Isak! Jeg er ikke sugar daddy, jeg er din ostepops. Har I set Drake's leak? Ja, pause. Ja, der har vi fint set. Snakes. Ja, der har vi fint set. Snakes in the chat, snakes in the chat, snakes, snakes in the chat. Snakes in the chat are crazy. Rigtig crazy. Dragons in the chat. Fik kuldegysninger af din bar. Tak for det, bro. Tak for det. Nå, fornøjelse. Jamen, har du set den der outside-video nu? Jeg har ikke set den, nej. Broski, hvis I ikke har været, så gå ind på Spotify og hør Outside. Jamen selv, lad os høre Outside ikke på Spotify. Og er det på Spotify alene? Jamen, han kan ikke høre den. Ja, men man kan ikke høre YouTube. Jeg ved ikke, hvad der sker. Kan du time det, så du startede? Jo, det kan jeg faktisk godt. Skal vi lige se musikvideoen også? Lad os se på musikvideoen også. Nu hvor jeg er i gang. Kom. Det var fuldstændig vanvittigt meget, jeg brugte på den. Sindssyg musikvideo, hva'? Sådan er det, når man streamer, så skal man stoppe 40 gange. Du skal lige stoppe på sådan her. Nå, okay, hvad så? Har du en sjov historie, du ved alt det der? 500.000? Nej, jeg tror det var 700.000 faktisk. 700.000. Alle der kom på set den dag, de fik 50.000. Det var en rejse. Okay, wow. W-reaction streamer. Ej, det må jeg spørge vores bror Oli Sasa om. Forstår du, hvad mener? Men det er ikke... Kasper Vink, Oli Sasa. Ja, Kasper Vink, de går ind lige nu. Forstår du, hvad mener? De har allerede lavet 3 brandvarme videoer i år allerede. Damn. Startet hårdt ud. Hvad skal man sige? Oli Sasa. Ja, men de har styr på det. Go. De får pengene til at række, lad mig sige det sådan. Ikke? Ja, okay. Sygt. Hvad er inspirationen bag videoen? Det er et interview nu, men ja. Nej, men virkelig, det var vores bror, han havde en god... Nihan skrød, som du aldrig været sammen med så mange nere i et rum. Bro, det er rigtig skørt, det der. Rigtig skørt, det der. Nej, jeg er rigtig på, altså in-game, of course. Jeg vil sige, at det, hvad hedder det... Det var det der med at være outside, ikke? Folk sidder meget indendørs, så det handler om at komme lidt ud. Ja, ja, du ved, det var bare en god følelse, du ved. Jeg tænker, at sådan en inspiration til sangen, tænker du også? Mm. Ja, men du ved, det er bare det der, du ved, Niki Pujan, det han havde det der beat. Kom bare ind, ligesom topline, ligesom noget sådan der. Men faktisk, hvad der rigtig giver sin inspiration til Outside også, og ligesom hele energien bag det. Vores bror Deej, Doggy, som der også har det institut, ligesom han kører personlig træning. Ja, det er ham der træner, ja. Ja, så du ved, så plejer bare også, når man er det der, ligesom Outside, ligesom, skal du træne? Outside, ligesom, forstår du? Okay. Alt er bare Outside. Kan du følge mig? Ja. Så er det bare helt det der Outside loop. Bare alt er Outside. Alt er bare Outside, okay. Så du ved, så kom der ligesom, er bare... så kom der ligesom en... et anthem. Ja, okay. Ja. Og så bare ligesom, så blev det den der Outside-sang. Det er den der Outside-ring. Og efter sangen, den kom, så lavede sangen som sådan her, ej, det er ligesom en følelse med, at vi har bare Outside-ak. Vi er Outside, okay. Så hvad siger vi til Outside, altså? Vi er Outside, altså. W-forklaring. Ja, vi er Outside, altså. Vi er Outside, altså. Vi skal se videoen og høre musik samtidig. Hvad snakker du om? Come on. Men nu også ark. Out soon, you know what I'm saying? Ind og se musikvideoen derinde. Absolut. Og hvis du var nede i træningscenteret, eller bare på farten, så ind på Spotify. Bare, hvordan er det? New Jazz på dansk. Ja, du får altid det New Jazz. Okay. New Jazz, endelig kommet til DK. Der er Niki, han har... Lad mig være, lad mig rulle længe. Ey. Altså, nej, jeg ramte den. Vær så ærlig, jeg ramte den. Det gjorde jeg jo. A wiki beat. Hvad fanden er wiki? Hvad betyder wiki? Skud til video crew. 3-4 ratio var et vildt godt valg her. Ja, ja, come on. Jeg har et spørgsmål. Spil. Hvor hurtigt kan du skrive ting? Hvor hurtigt jeg kan skrive ting? Det vil være popperne at have sådan en der med i studio. Prøv lige at lave den der type race her. En der kunne skrive bars for en. Hvad skal du skrive? Aldrig nogen, der skriver bars for en. Nej, men du står og siger det, han skriver det. Ja, det er altid sådan en sekretær. Ja, det er en ting. Er klar? Siger den, hvad man skal skrive? Ja. Om det er fordi jeg er fucking nervøs, drenge. Men jeg er fucking hurtig. Ja, jeg er hurtig. Følg mig, det er der. Jeg er der, bro. Jeg er der, drenge. Bro flexer. Muligt han flexer sit. Spil Svaneflex for ham. Jeg har også lavet en sang. Vil du høre den? Hvad hedder den? Han har ikke noget valg. Svaneflex. Svaneflex, det er sådan her. Det her. Kan I følge mig, så laver man en svane. Åh,
okay, sygt. Du ved, det er sådan... kan du følge mig? Du ved, det er sådan lidt, lidt eller... Ja, outside. Det er på 6,000, var ikke nævnt. Det er lidt ligesom We Are Outside, kan du følge mig? Ja, det er næsten 6,000. Men okay, men fortæl lige, hvad det er, fordi sangen handler om... Okay, okay, kan du følge mig? Okay, skal jeg komme med en... Du ved, jeg har, faktisk en forklaring til, hvorfor... Du ved, alle dem, der sidder og ser med, det er sådan svanerne. Kan du følge mig? Det der er ikke, du ved, når man starter med game, ikke, så du ved, så man sådan, man tør ikke at sige det højt, kan du følge mig? Det er sådan meget, jeg tør ikke at sige det, man går ikke op og siger det til piger og sådan noget der. Så man sådan, du ved, en grim ælling, kan du følge mig? Yeah. Og så lige pludselig, så er du sådan, fuck, det er egentlig nice, når jeg er game, jeg kan godt sige det til en dame. Yeah. Så bliver du til en svane, kan du følge mig? Svaneflex. Trash, crazy. Ej, jo, med alt respekt, men altså. Hvis det er lige altså, game, så er det bare ikke. Come on, crazy forklaring, altså. Nah, whatever, forklaring til svaneflex, det er bare, we outside, kan du følge mig? We outside, altså. Fuck alt det der, dude. We all sad. Altså, er du klar her? Det er din sang, ham? Ja, det er min sang. Baby, ligesom MF, hun er body. Ni bad bitches in a lobby, ikke? Ruller op i tanktop med en svane flæs. Hvad siger vi, Jan? Hvad siger vi, dreng? Come on, now, dog. Ikke live, ikke... Come on, alle sammen, dreng. Hvad siger vi? Selv sig. Du ved, der er flowet, kan du følge mig? No. Ja, ja, måske det er rigtigt. Det er pre-recordet, det her. Det er ikke pre-recordet. Norgård. Jeg starter min egen stream, Norgård. No, no autotune, no mixings, just straight ass. Okay, det er det, hun er. Det er ikke det der. Okay, ja, men det sker. Jeg har jo sådan tænkt, altså sådan, det der, altså BOC, ikke? Altså sådan, yeah. I er jo alle sammen, I er jo rappere, men sådan, er der nogen, sådan, skal I ikke måske have sådan en streamer eller YouTuber med i holdet, eller sådan noget, du ved, sådan noget, at, altså bare BOC Søndergaard, eller sådan noget, du ved, altså, lige nu altså, kan man sige, at der ligesom, altså jeg synes, det er meget sjovt, faktisk, ja, ikke, altså sådan, du ved, bare, altså, bare blive en del af holdet, kan du følge mig, en del af drengene, altså, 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 jeg er jo sart mere, altså, BOC content creator, de arbejder direkte, hvad er det, det er ikke engang løgn. We are sad. Ej, den er varm. Den er rigtig varm. Gør den nummer 1, tror jeg. Gør nummer 1. Det er ham nu. Det er ham. Jo. Så spørger du spørgsmål. Jeg sagde til dig. Nå, men ja, sagde kan faktisk, du godt se skærmen? Han er med på streamen 24/7. Ja, han er med på streamen. Vi sidder bare lige og laver lige med vores bror herovre. Så var der nogen, der spurgte, om vi kunne FaceTime dig. Hvad? Ja, men vi har ikke også spillet. Vi sidder bare og hører musik, bro. Det der PlayStation. Du kan se, du kører bare sådan noget der lava. Sådan der lava? Vi har jo mødt hinanden før, jo. Vi har mødt hinanden. Lidt sødt, lidt salt. Ja, hvor er det? Åh, jeg skal lige vise ham noget. Lad mig lige vise ham noget. Bro, den er larm, bro. Der er sex. Hvad meget er der? Sex, bro, lad mig lige vise ham det her. Lad mig lige vise ham det her. Jeg viser lige med dig. Nej. Altså, kan du følge mig? Mødte dig en gang. Ja, tak. Ja, da! Jeg kan godt huske dig. Så jeg ved dig, jeg kan godt huske dig. Altså, vi er jo sej. Vi er jo sej. Jeg er bare blevet klippet. Jo, jeg er blevet skaldet, bro. Sønderberg. Sønderberg er crazy. Jamen, det er det jo. Det er også Vega, hvad? Er det 7. marts? 7. Vega 7. marts, og så Train 9. marts. 9. marts. I Aarhus, så tab ind Aarhus familie. Forstår du, mener? Kan vi lave en giveaway? Det kan vi godt. Giveaway på 2 billetter? Vi kan lave 2 billetter til... To billetter til Train, 2 billetter til... Skal vi lave en giveaway, Tjell, eller hvad? Er folk frisk med det? En giveaway til koncerterne. Alle ind i chat, skal ind og høre Outside 5 gange. Alle, der er send et screenshot. Lad os lige få den på igen. Hvad skal man gøre? Folk skal skrive noget i chatten. Folk skal lave en video, hvor de synger Outside Hugo. Okay. Men så kommer vi først til at kunne få svar på det. Det er jo også rigtigt jo. Men nok, de skal have dem nu. Det bestemmer I, Vi skal kalde den for enden af streamen, at vi giver. Ja. Er det mærkeligt, hvis man laver sådan en...
Så fra nu af, indtil streamen slukker, der skal folk lave en a cappella-version af det, så det er også sejt på TikTok. En a cappella-version kan man godt, fordi den er lukket ned på det der. Bro, også, men fuck, de kommer til at... De skal bare tage alle TikTok. Jams har lagt en lyd op. Jams har en lyd på, hvad du har tænkt over. Nå, ja, okay, men den jeg kom til at lægge op, det er en vers, man. Så det er lidt svært. Jeg skal ikke finde... Lad mig lige sige. Glem det, er der nogen, der skriver. Glem det, ja. Nej, det er fair nok. Okay, Mathias, tag for sommer, bro. Hver dag, jeg synger outside for billetter. Det er skørt at gøre, drenge. Er det fordi, I ikke tør at lægge det op, eller hvad? Er det fordi, I er sådan en shy boys? Altså, ærligt sig det, drenge. Jams varmer en Drake League. Hvad? hold nu kæft, gamle. TT er det bedste album fra DK nogensinde. Okay. Margi. Der bliver 6 videoer. Okay, I bestemmer. Det er jeg, der bestemmer. Normalt så plejer det bare at være sådan, vi ruller alle, der sidder i chatten. Du måske meget varmt. Bare rulle alle, der i chatten. Nå ja, det er fedt. Det er meget fedt. Så skal folk skrive et keyword. Hvad skal det være? Skal vi lave... Outside keywordet. Outside i chatten, drenge. Ja, lad os lige få den på. Kom. Du skal med, at det er fuldvoksne mænd. Kan du følge mig? Altså, det er fuldvoksne. Jeg tror, at gennemsnitsalderen er højere, end man tror. Det er det. Det er langt højere. Men du snakkede ikke med en eller anden i chatten på FaceTime? Hvem var det, du snakkede med? Der var en med briller og skæg. En der med briller og skæg? Inden vi kom. Hvem snakkede med? For jeg gik ind på din det der, så ville de så snakke. Snakkede du ikke med nogen over FaceTime? Hvem snakkede med? Var det Arke? Nå, det var sådan en lille dreng, der lige skulle hjælpe med noget. Der var en anden, jeg så lige i starten, da jeg lige logge ind, så var der en der med briller og skæg. Skaldet. What? Jeg aner det ikke. Jeg ved ikke, hvem det er, drenge. Nå, Johnny Gade. Johnny Gade, man. Nå, altså. Johnny Gade, man. Kender du Johnny Gade? Ham her. Han plejer at være Fight Night Rap. Ja, han plejer Fight Night Rap. Ja, det er crazy. Johnny Gade, man. Johnny Street. Johnny Street. Hey, man, it's Johnny Street. Ja, det er ham, bro. Hvad er lige det der billede, der er? Det er ham, lige under årsøg. Damn, det er crazy. Johnny, han siger jo, han kan outrap jer alle sammen. Siger han det? Ja, det siger han. Bro. Hvem er størst? Get out of here, man. Get out of here, man. Hvorfor står det Drake's Cup? Johnny Gade. Måske noget Klappe Kage freestyle rapper. Klappe Kage freestyle rapper. Jeg har ikke snakket meget om rap, niggas. Men det er sådan, han siger. Det er sådan noget. Men du skal jo tænke på, at han er fra den der gamle skole, hvor han kan rime sådan sommerfugl på. Sommerfugl. Jeg er Robin Hood. Johnny Inside. Ring til ham, BOC er intet på Johnny the Goat. Ej! Ikke Johnny the Goat. Johnny the Goat. Johnny the Goat er crazy. Skud Johnny Gade, man. Skud Johnny Gade, though. Come on. Skal lige få den her sang på igen. Og vi roller her. Er det billetter til... Skal vi... Eller... Hey, lad os starte med roller. Der er 7.000 på. Der er 6.000 okay. Til. Okay, dreng. Vi roller, når vi er oppe på 7.000, siger de. Crazy scener. Og side chatten. 1.200. Ja, vi mangler kun 240. Ja. Send den til os, venner. Eller lave falske profiler. Ja, eller lave falske profiler er crazy. Vi lader den bare køre. Vi lader den bare køre imens. Vi har en... Jeg har nogle... Sofie, hun har faktisk lavet en leg. Jeg ved ikke helt, hvad hun har lavet. Mm. Men hun har givet mig sådan en kort introduktion til det, så jeg håber, det er sjovt. Ja, kom med en tutorial. Men basically er det sådan, at der er en seddel, og så står der en linje. Så skal vi sige, hvem den er. Kan boss. Ah, okay. Okay, er hinanden. Det er cool. Så er vi mod hinanden alle sammen? Skal vi være mod hinanden alle sammen? Ja. Så vi tager en gang. Hvor mange der er jo? Der er 12, så er det bare 12. Ja, det er fint. Skal jeg starte? Ja. Jeg går stærkt. Der er nok, men alle bare der er dårlige, kommer fra sengen. En ting, som jeg hader ved spillet, når folk de vil have, men de bringer selv intet. Må alle gætte? Nej, det er mig, der gætter. Ja, det er Benny. Ja. Come on, chat! Jesus! Come on now, dog! Altså, jeg synes, der er bare et eller andet, den der lingo. Lingo, okay? Hey, come on. By the way, drenge, når I har skrevet outside en gang, behøver I ikke at skrive det flere gange. Du prøver ikke at spille mig ligesom I. Tak for, at du var med mig de dage, Benny. Vi var... Er det Benny? Ja, men Benny lidt på det, fordi det. Bro, jeg elsker, at Sofie ikke har skrevet svaret på. Du er bedst ven. Ja, men prøv at vente det. Vi er alle sammen jams. Nej. Altså, så er det bare uheldigt. Hvorfor hele timen kunne ikke gå for læs? Jeg er ingen idé om. Hvorfor hele timen kunne ikke gå for læs? Det er Svaneflex, bro. Jeg var sådan, that's the thing bar. Ej, det er crazy. Crazy Sofias med Svaneflex, bro. Hvad var hans bar? Dropping i timen, kan ikke gå for less. Ej, come on, altså. What? Hvad har du her? Vandlyst for alt, det var helt brændt af.
Nej, det er også bare, det er også det. Jeg ved, ja, det er skør, den skør bare, han får. Ja, Bentley's for alt, det var helt bra. Altså, det er så, det er så super pause. Frisk, blot, fræk fyr, det er min niche. That's some Porsche. Men jeg vil nok sige, at det måske er female rapper, Tessa. Det kan godt være nogen i rummet, så det er mig. Bro, chat! Jeg troede, vi var venner. Ej, det er crazy. Åh, oh, BOC, vi er bedste venner, bla bla bla. Det er crazy. Nå, så ligesom at snakke om sig selv. Ja, ja. Nå, det lyder som en min niche. Ja, det lyder som en lille niche. Ja, BOC er her med at gå i oplysning. Ja, BOC i oplysning, drenge. Okay. Åh, det er crazy, der. Men du siger heller ikke fræk, jo. Nej, men det er skørt, jeg er enig med. Du siger, du har en fyr, hvor din mand henne, han står forrest ved scenen. Det er sådan noget... Det er Oliver. Nå, kom jeg til at tage det? Ja, det er Oli. Det er Oli. Nej, vent lige. Han prøver at se hans ansigtsudtryk der. Du siger, du har en fyr, hvor din mand hen. Han står forrest ved scenen. Whatever, jeg siger Oli. Men jeg, altså... Men det er ikke mig. Bro, hvad er det? Hvorfor har Sofie ikke skrevet svaret på? Altså, der er ingen, der ved det her. Du siger, du har en fyr, hvor din mand hen. Han står forrest ved scenen. Det er sgu da dig, bro. Nej, det er det. Nej, det er det. Det er skørt, det her. Det er ikke så godt. Det er... Suspekt? What? Kimbo? Jamen, han... Nå, men er du sikker på det, folk? Så kan godt være, det er suspekt. Jo. Måske er det suspekt. Søg på det. Nej, ikke nogen af os, der vil kende sig ved. Hvad hedder det? Hvad siger det? Johnny. Jeg kan ikke den der. Fuck det der. Er det Johnny Hedde-sang? Nej, det er ikke Johnny-sang. Ved de, hvad den hedder, Johnny? Eller var han også syg? Jeg tror ikke, de ved, hvad den hedder. Nej, han er YouTube. Alle de dårlige dage, de bliver aldrig glemt, men livet er aldrig nemt. Jams for, ikke? Nå, det er Chili. Eller hvad? Hvad siger du? Sofie linker lyrics her. Nå. Casey og Chili. Hvor er din mand henne? Hvor var den henne? Du siger... Det er dig, bror! Men hvad er det for en sang, bror? Ej, det er der. Det er den hedder Fra Højre til Venstre. Lykke op. DJ Phil sang? Det er dig, bror. Åh, bro. Wow. Mike Ghost Rider confirmed. Nej, Mike Kierne, bro, jeg har ikke, bro, jeg sværger. Wow. Skørt det der. Bro, det der, hvornår er den her sang fra? 2009. Åh, ja, det er skørt. 11, bro. 2011. Altså, på alt. Jeg har glemt, du har lavet den, bro. Okay, syg nok. Det er en DJ Phil-plader. Nu kan jeg godt. Okay. Jeg kan ikke huske barnet. Okay. De er godt nok gennemførte, de her lege. Ja, tak for det. Alle de dårlige dage, de bliver aldrig glemt, men det lyder aldrig nemt, der jumps. Nej, det er Kia måske. Er det ikke? Nej, det lyder mere som noget. Jeg prøver bare at sende noget tilbage til jumps. Nej. Jeg er inden for en tampak, som startede 3-2-1, lidt som iPad. Det var selv. Der er ham der rapperen, Azad. Kan du have ham? Azad! Sidder Sofie bare i stuen og ser streamen? Ja, det tror jeg. Oj, shit, man. Azad, man. Hold det ud af hele vejen. Folk, de hader, når du var op. Olli? Er du? Nej. Hvad siger du? Prøv lige at sige det igen. Folk hader, når du de har været der hele vejen. Hold det 100 hele vejen, folk de hader, når du er oppe. I kender jo ikke jeres egen sange. Der er helt til deres stilling. Folk aner ikke, hvad de har taget som. Jeg ved også mere eller mindre, hvad det er, men jeg ved i hvert fald bare, det ikke er mig. Call the crib, cause I need that drive off and that feedback. Hvad var det her? Var det Jobs? Nej, det var mig. Var det? Tak for at køre sig. Ill friendship. Ill friendship. You sang win-win, good girl, keep my problem. Ill friendship. Win-win. Han tror, at det er Tessa. Det er rigtig kæft. Major boss. Hvad med det her call the crazy? Ja, det må være Norge. Ja, det må det være. Det må være. Nå, er det sidste tilbage, eller hvad? Nej, der er to tilbage. Crazy hairline sønder. Tak for det, bror. Du ved, jeg blæser lige nu, så blæser man ikke. Du kan få vejret. Det er dig. Er det ikke? Ja, ja. Vi er også sejt, Chad. Come on now. Jo, vi laver en ny sang næste uges. I sejt. Det venter Westside, Northside, Southside, Outside, Otherside, Otherside. Og den er pakket ligesom UPS. Hvad det hedder, kan man ikke få noget af luft herinde? Jo, vi skal have noget luft. Hvad? 200.000 liter Louis-taske, den er pakket ligesom UPS. Kan vi ikke få noget af det der? That's the god. Kan det være lamin, måske? Det kan da ikke være chance. Jeg ved det godt. På hæftig varme. Det var rigtig varmt, ikke? Ja, meget varmt. Ja, det var mørkt. Ja, crazy. Den der leg, kan godt mærke, den splitter os lidt med op. Ja, ja, det er ikke så godt, det der. Done, crazy kalder Tessa. Tessa crazy. Ej, det er skørt. Det er rigtig skørt. Det der giver mig aftak. Giv mig det tanker. Noget, som faktisk kunne være grineren, ikke? Det er sådan, vi sidder jo tit og tænker, hvem er det egentlig, der ser med? Så jeg tænker, hvis folk kan sende deres Instagram, og så kan du ligesom rate mine viewers, du ved, om de har godt drip. Kan du følge mig? Det er sender de dem, så åbner vi dem. Og så du ved, siger du, er det valid eller ej? Kan du følge mig? Rate deres trip. Rate deres trip. Come on. Velkommen til det her segment, dreng. Rate deres trip. Come on. Lad os se her. Første Instagram. Rate the trip, dogs. Hvad siger vi? Er det valid? Altså, jeg giver ham
Jeg giver ham 4 for uret, for jeg kan ikke se, hvilket ur det er, men jeg kan se, at det er brød noget. Men i virkeligheden, der må jeg sige, at vores bror her, han... Kæft, det er koldt i Danmark, cold caption også. Ja, det er koldt, og han har ligesom, du ved, han har ansigtsudtrykket, han mener det. Han har også et andet godt billede, ham der, der har den Instagram. Jamen bro, han har slettet det, han har slettet det. Vi giver ham 7. Øj, 7, 7. Er det 0 ud af 10? Ja, 0 ud af 10, det kan være 10. Lad os se her. Men 7 er crazy. Start, like, we got, you know what I mean, Friday. Ja, okay, folk, lad lige være med at være privat. Ikke privat. Ikke privat. Og kom med det bedste, I har. Hvem er dem? Er det venstre? Det er ham her, venstre. Er det Interflow-reklame? Du ved, han faktisk på Jamaica, sådan der ved sammen Rastafari, han var en stil. Han er gød, ligesom. Han er klar til det. Han er varm. Men vi skal lige rate ham, du er ikke. Nå ja, hvad sagde du så? En stabil 7,5-8. Du kan have den anden 7. Koldbillede. Det er tofte der. Kold billede. Det der sæt der. Vi giver ham 8,5 for sæt. 8,5? Okay, fair nok. Vi spiser. What? Ej, come on now, dog. Ikke Jim. Ej, come on. God mand. God mand, ikke? God mand. God mand. God mand. 10 for ærlighed. 10 for ærlighed. Jeg vil også her, jeg giver vores bror også en... Hvad siger en strip, mand? Bro, man ved bare, at han er en god mand. Det er det. God mand. Jeg føler, han fylder meget det der Tinder. Ja, det er nok. Armene, han mener det. Ja tak. Ja, spiser godt. Kaviar-drip. Kaviar-drip. Okay. Ja. Ti for ærlighed, chat. Ti for ærlighed, super fact. Hey, okay. Okay. Ti for ligesom vide, hvad livet handler om, ikke? Ja. Hey, han har kun 500 her. Han er ramt. 500 euros. Run it. Hey! Meget outside. Okay, wow. 10 for outside. What the fuck? Det er mig, der har lavet en video på hans Skåde Skole FC. Hvad fuck? Det var fuldstændig glemt. Nå, skud, shit. Sæt lige spark på, ved den, jeg skriver. Hvor er koncerten? Der er både i Train og i København. Train er 9. marts. Køb jeres billetter. Hurtigt. Eller vend dem her. Eller vend dem her, derinde. Det. Du ved, hvis I er i en gruppechat med jeres klasse eller et eller andet, eller hvis I kender nogle piger, du ved, bare send streamen. Kan du følge mig? Altså, jeg kan være meget stille. Der er ikke nogen, der bliver skruet, for vi kommer til at hygge os, Max. Det er det, bro. Og dagen efter, der kommer I til at fortryde, hvis I ikke er kommet. Simpelt. Kommer BOC med? Brother, BOC er BOC hele tiden. Jeg har sagt, så jeg bliver nødt til at være en ægte BOC-fan for at unlock BOC. Rammer vi ikke med 3 gutter, yep. Hold up! Måske 7, måske 10, you know what I mean? Please. Det er crazy. Let's get with it, man. Jeg kommer også i Vegadrink. Jamen, jeg elsker jer. Og jer, som der har købt billet. Jeg elsker. Det kan ikke være bedre. Wow! Han kører. Trendsetter. Han kører. Du ved det. Den Texas-ben. Den Texas-ben. Jeg har ikke set den nye. Det er skørt, det her. Det er Nikot, bro. Er Nikot, det er det nye. Respekt ham for at være sig selv. Ja, altså. Come on. Man kan ikke rigtig se det drip. Lidt fra sidste måned. Det kan vi ikke. Bro, det er ikke... Selfies er ikke kvalificeret. Ærligt, så lad os lige... Du snakker meget, men lad os lige tjekke din ud. Okay. W-press, kan du følge mig? Okay, jeg er lige gået op. Okay, det er koldt, det her. Bro... Den er for breakfast, okay? Okay. Kode. God mand også. God mand. Rigtig god mand. God mand. Glazing, El Glaze, hvad mener I? Hvad mener vi El Glaze? Altså... Crazy det her. Damn. Oppe. Pause though, men ja. Hey, man. Det, see that? Ja, det er sgu. Tarzan. Ej, det er koldt, det der. Cocaine Whites, altså. Jesus Christ, altså. Meget det der, ikke, altså. Kæmpe møde. Okay. Trapper. Yeah, tak. With the dogs. Sonos. Come on. Ja, det var det samme bed for 40 minutter. Ja. Lad os lige. Kan man ikke løbe fra. Damn. Hey. Young and dumb. Young and G'd up. Esau. Fuck, hey, before crazy. The jazz, nigga. Det er crazy at tænke på der. Er det ikke skørt? 14 år siden. Er det ikke skørt, I ved? Altså, det er jo fuldstændig skørt. Jeg kan godt mærke dit segment, hvor du er på vej hen, men... Hvad mener du? Nå, jo! Det er faktisk det sidste segment, jeg har. Du ved, det er jo naturligt det her, bro. I har været venner hele livet. Det er det. Men det er sådan lidt, du ved, i dag nu har vi lidt set nogle ting, chat, hvor det er sådan der... Er det virkelig venner? Sådan, du ved, Tessa-sang, du ved, hvem har lavet den linje og sådan noget der, okay? Så det sidste segment, vi har i dag, det er faktisk... en af jer bliver matchet op 2-2. Ja. En af jer får headset på, ja. Fuld musik, kan ikke høre noget. Ja. Så stiller jeg for eksempel Casey et spørgsmål om dig. For eksempel spørger jeg, hvor høj er Benny? Siger han et eller andet, bla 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 bla.
Så bytter vi bagefter, stiller spørgsmål om ham. Og så til sidst, så hører vi, så svarer du på spørgsmålet, var det rigtigt eller ej. Okay. Giver det mening, chat? Hey. Giver det mening? Men er du så ude? Okay, er mig og Kim så på hold sammen, så I to sammen? Jamen, jeg har lavet... Jeg vidste, at Kim kom. Det kunne folk godt lide at skrive. Men ellers, vi kan bare lave en bending case, hvis det er. Jamen, vi kan lave den all the way. Okay, jamen, så lad os gøre det. Fordi det er afsart, ikke? Jo, fordi det er afsart. Fordi det er afsart. Altså, I to er dem, der kender hinanden længst. Ja, jamen 100. Jeg har også lavet spørgsmål. Okay, lad os gøre det. Lad os gøre det. I to også hjælpe med at stille spørgsmål. Lad os gøre det. Okay. Det er lidt med det der. Jeg har det på min telefon her. Har du spørgsmål? Men mig og Kim kan også godt hjælpe med spørgsmål. Ja. Hvordan får du svarene så? Det svarer de på. Er det ædel forklaring, gamle? Jamen, nej, hallo. Forstår I? Oj, vi starter lige, du ved. Han tager et headset på. Han tager headsetet på, jeg sætter lige noget mus på. Du ved, det er sygt godt det der headset, det er lydisolerende og sådan noget der. Det er fucking luksus. A-Zone, come on, ja, det er okay. Og ved du hvad, vi sætter lige outside på, kan du følge mig? Sådan der. Og det er lidt højt, kan du høre os nu? Jeg kan høre jer i hvert fald. Øj, fint. Svar på alle spørgsmål. Fint, du ved, vi snakker lidt lavt type shit, kan du følge mig? Okay, første spørgsmål. Og det er til dig, okay? Du skal ikke se det. Nå, men er det ikke mig, der spørger? Jo, vent lige. Nej, det er dig. Jeg har ikke noget svar. Det første spørgsmål til Benny. Okay, første spørgsmål. Det er det her. Spørgsmål til Benny. Okay. Ja, det kan du godt se. Hvorfor begynder Nora? Nej. Spørgsmål til Nora, når Benny er der. Okay. Første spørgsmål. Hvad er Bennys fulde navn? Benny. Benny? Hvor? Jeg er ikke Benny. Nej, Benny min. Hein Small Jacob. Jacob Small. Nej, men vi skal lige være enige om... Vi skal lige Johnson. Jacob Johnson. Og vi skal også lige være enige om, at man ikke må bare sige eller sådan noget der. Benny Jacob Hein Small Johnson. Okay. Ja. Okay. Okay, ja. Så det bliver jeg glad for, at jeg liggede af det. Hvordan starter Bennys første vers på afsejl? Det lyder til, de alle er sure. Ja, det lyder til. Ja, det finder vi ud af. Det var ham, der siger det. Det lyder til. Øj, I bytter nu. Det lyder til ham. Man kan bare høre noget. Det er også sat her også. Ja, sådan der. Skal han så svare nu? Nej, så nu kører vi lige, og så bagefter tager vi alle spørgsmålene. Okay. Det er bare, om du kan huske alle svarene. Jeg kan høre fuldt, hvad I snakker. Kan du? Jamen, det gør også lige meget. Om jeg kan høre det. Nej. Nå, jamen, prøv det. Hvem nu? Kan du gøre det? Svær A-sorn er for godt. Hvad hedder det? Okay, men det er også irriterende, fordi vi snakkede om det her tidligere. Hvorfor begyndte Nora på dansk igen? Hvad siger du? Hvorfor begyndte Nora på dansk igen? Jamen altså, hvorfor? Jeg tænker, han gjorde det jo klart, fordi som han også selv sagde, at Oliver og McCoy, Jens Ole McCoy, det ligesom kørte på ham. Mange af os har sagt til ham også, ligesom, hvorfor ikke også prøve det? Du kan jo godt, du har jo to sprog, ligesom. Jeg står der og mener, han kan både rap engelsk og rap på dansk, så det er også ligesom, jeg har også selv rap på engelsk, og min ting vil også være sådan, at bro, nogle gange Danmark skal lige også forstå, bro, du kan også få det der sprog, ligesom, står der mener, og så tror jeg bare, han gik i gang, og du ved, Nora er også bare en arbejdsmaskine. Lige pludselig så har han lavet rigtig meget på dansk, føler mig. Okay. Langt hår, eller langt svar. Hvad siger man svarer det? Og langt hår. Langt svar. Men altså, det her er jo også, jeg ved ikke, det er jo gælder nok. Især når vi har hørt den så meget af. På jeres nye sang siger Noah, jeg er i hende som. Dampak. Ja, eller du må også. Ja. Jamen det er det. Så lad os se. Om vi kan huske. Det er de første svar, ikke? Det er de første. Og jeg er klar til det. Nå, ja. Så det første, det er jo så Benny. For fuck, det er forvirrende det her, eller bare mig? Jeg tror det meget nemt. Benny, du skal svare på de første spørgsmål, er de kun her på, ikke? Ja, de er kun her. Okay, hvad er Bennys fulde navn? Ja, hvad er Bennys fulde navn? Damn, vi beder meget farve. Ja, men man kan finde det på Spotify på. Hvad er det? Benny min Jakobs mål har nu. Hvad er det, han sagde? Var det, men de alle ord, det var der. Ja, det var der over. Var det det, han svarede, chat? Ja, okay. Hvordan starter Bennys første vers på outside? Det skal du så svare på. Det tyder på, de er lidt sure. Den er ikke god. Damn, friendship. We just dropped the song. Det er crazy. Det er faktisk ret crazy. On his single though, man. Så er spørgsmålet til dig. Hvorfor begynder Nora på dansk igen? Ja. Du skal bare vide, du kommer ikke til at svare, hvad han svarer. Det var fucking hans svar. Nå, okay. Fordi jeg gerne vil købe The Black Ceramic. The Black Ceramic, The Fossil. Det er det rigtige svar. Jeg købte det AP Black Ceramic. Ja. El-friendship. El-friendship. Og lad os tage den næste, den er kender. Det er den der, jeg er i. På jeres nye sang siger Nora, jeg er i hende som. Hvad siger du? Tampak. Det er rigtigt. Helt ærligt, det er en lidt skør bare, er det ikke? Hvad er det? Jeg synes jeg. Han siger det der med jams og blod, jo. Du bruger det blod, nu er jeg i hende som Tampaks. Er det dårligt? Nej, det er ikke dårligt. Det er bare, kender ikke det der? Jeg har det sådan med, det skal ikke være fuldt vulgært. Kan du følge mig? Vulgært. Det er meget vulgært. Er det ikke, chat? Jamen. Hvad
siger vi, nej, ikke det. Så går han til hans venner. Nej, men du ved venner, kom on her. Chat, er vi ikke enige om? Chat, er det inden, der får et svar? Er det vulgært? Er vi enige om, det er lidt vulgært, du ved, jeg er enig som Tampax. Ønsk alle Nora, han inden 24 år. Så ønsk Nora en af de her, ikke? Det er derfor, jeg starter med Daddy's Rap. Han er Black Ceramic. Nej, det stille W bar. Nej, kæmpe bar. Hvad så med det ved siden af, ligesom pomfritter? Ja, ey, det er en rigtig varm bar også. Men det syge ved den der bar er, at den er to gange på samme album. Ja, det er rigtigt. Ja. Giv mig et sige. Nej, det syge ved det hele. Jeg er i gang med at skrive i vers, så jeg mangler nogle bars. Han er det, der lavede den her bar. Og så har han selv lavet den på en næs. Og jeg vidste, at jeg ikke kommer sammen med sådan en. 100. Ja, tak. Var det på samme album også? Det er det. Crazy. Tak for at hjælpe mig. Du siger det på bands, så men ved du, vi har også gjort det en anden gang. Men det er, hvor vi ikke har vidst det. Så det der med det der, Vestas. Vi lavede det der vind med Vestas, og jeg lavede det der vind, så Vestas, eller et eller andet. Det er rigtigt, det er rigtigt. Men det sker jo nogle gange. Hvad er det? Når vi alle sammen er kloge mennesker, ikke? Seriøst? Hvorfor? Ej, jeg må lige, altså, ærligt. Ej, det er crazy. De så griner om min kæresteplakater med Sofie. Det er skørt, det der. Det er happiness is not the one. That's crazy. Det er rigtig crazy, det er. Det er rigtig crazy. Smid dem ud. Hvilken sang er I mest stolt af? Faktisk også spørgsmål. Svaneflex, come on, er det jeg har det sådan med sangen, bro. Ikke også, det er ligesom ens børn, bro. Det er lidt svært at være ved med, man er mest stolt af. Forstår du, mener? Der er ikke nogen, man er mest stolt af. Der er jo nogen, du ikke er der ikke nogen, du sådan, tænker sådan i bagklumskab, fuck, den er lidt whack. Nå, jo. Der er nogen sang. Der er nogen, du tænker sådan, hvorfor tænker man nogensinde, hvorfor udgav jeg det der? Jamen, jeg tror også, du skal tænke på, det der også lidt af forskellen på den måde, vi har udgivet musik på, at vi har udgivet musik, som vi var 17 år. Så det er klart, der er folk, der begynder at udgive musik, når de er lidt ældre. Så vi har ligesom skulle udgive det forløb, hvor vi også skulle udvikle os. Ja, og folk, der sidder og udvikler sig hele vejen derhjemme, og så er de begyndt at udgive. Så vores udgivelsesforløb er på den måde lidt forskelligt, synes jeg. Man kan godt kigge tilbage, når man er 17 og tænke, jeg har det ikke på samme måde nu, når jeg er den her alder. Men man kan stadig være glad for, at man har gjort, hvad man gjorde. Giver mening. Jeg har også gjort nogle ting her, jeg ikke er stolt af. Nu kan du følge mig, men jeg gjorde det. Jeg vil nok ikke sige, at der er ikke noget musik, jeg ikke er stolt af. Det er mere ligesom tatoveringer, ligesom selvfølgelig med alderen, så bliver man sådan der. Og man lærer det. Måske ikke den tatovering, men det er en del af det. En del af historien af, hvordan man er endt her. Hvis du henter Sofie, rammer du 7.000. Benny's chain er crazy. Køkkencam. Jo, lad mig at varelægge vores bror her. Tak for det, come on. Fuck Mary. Ej, ikke det der fuck Mary kill nu, altså. Red Kanye's album, de synes det er godt, de synes det er godt. Kig den her, take på et Little Sims nye album. Jeg kan ikke lide Sims. Altså, slet ikke. Jeg synes, hun er okay. Ja, hun er god nok til at rap, men den der type rap, jeg kan ikke. Jeg får guldgysen. Hvad fanden er det her? Okay. Er det dig? Som youngin? Ja, det er mig som youngin, du ved, jeg er ikke stolt af det her, eller sådan, du ved, kan du følge, eller sådan, jo, det er, det er. Lidt hard. Bro, jeg er røv varm. Ja, det er meget varm. Er det der, du bor? Jeg kan godt lide det. Nej, det var en af mine venner. Ja. Der tænkte du, burde være mindre stolt end det der. Også. Som. Nå, hvad sker der? Har de flere drip til os? Hvem er mest drippet? Hvad nu? Altså, jeg tror, du har slettet det, måske. Jeg har ikke slettet noget. Jeg har ærligst tagget. Okay, fuck. Hvorfor jeg tagget? Oh, shit. Vi kan endnu følge med på det drips, man. Jeg har tagget 500.000 ting. Du ved, hvad det er. Men hvad? Nej, den der, hvor vi sidder og spiller skak. Nej, det er det. Hvad fuck er det, han er i gang med at finde, drengen, lige nu? For den der MC-video. Jamen, er det på Instagram? Nej, nå, det der. Nå, hvor fanden er den henne? Men det hele videoen. Nej, det er rigtig skørt. Hvor fanden er det henne, chat? Vi ser hele videoen. Hvad vil vi gerne? Okay, fair nok. Jeg gør det. Hvad siger du til den her? Skal jeg starte den her TikTok-dans til Outside? Prøv at se nu, come on. Outside! Du må flæne mig rulle en. Kan du følge mig? Det vil jeg rulle en. Jeg er enig som Tambax. Tambax. Trick start. Det er ikke slet ikke okay. Er det crazy, Chan? Slet ikke okay. Er det crazy der, Chan? Det er fucking wild, det der. Det er wild. Det er. Bunny harp. That's crazy. Kan vi se det med lyd? Kan man få ikke lyd? Nej, vi kan ikke få lyden. Nej, Universal har slettet det og sådan noget. Kan I følge mig? Det er hvor lang tid? Det er faktisk et godt spørgsmål, det der. Det er faktisk meget tvivl. Det er rigtig Universal, man de beefer med. Eller TikTok og Universal, der beefer. Men giver det god mening? Det giver lidt mening. Altså ærligt, det kommer an på sig selv. Det er en stor monetize på, fordi man kan også sige, at TikTok der får alting mange flere spins, end det gør på, hvad det hedder. Det er jo gratis promo. Det er jo også, igen, det er også bare kun udklippende. Det er bare sådan en lille klip af den. Ja, men det er stadig mere end 10 sekunder sammen. Vi kører lige ikke det her. Du kører godt for lang tid på sammen. Det. Men er det ikke, ærligt, er det ikke også irriterende, at det er sådan blevet, altså sådan, at man skal have ting på TikTok til at poppe? Er det ikke lidt irriterende? Altså, er det ikke? Det er også bare ude. Når jeg slæber til at starte en dans. Men igen, det var der, jeg skulle også sige, det var der Instagram, altså ting. Ja. Det er også sådan, at det er også irriterende, at man skal pludselig gøre det online fra en CD frem på, whatever. Men jo, altså jeg synes, at det er nede, hvis man prøver. Og man skal gøre alt muligt. Og man laver en TikTok-sang. For foolery shit. For at få sin sang til at poppe. Og man skal stå alt muligt, som en abe. Hvordan som en abe.
Så man skal lave sådan noget parfume. Det er bare sådan noget rigtigt. Altså, du mener Azar. Du skal bruge din egen karakter for ligesom at lave det, der fedt. Hvis du laver noget, du synes, der er fedt, så er det godt. Vi har mistet. Vi når ikke op på de 7. Damn. Folk er trætte af os, ja. L's in the chat. GHG bar. Nå, bandlys for alt, det var helt brændt dag. Nu er det bare swing hver dag. Hvad siger du? Bandlys for alt, det var helt brændt dag. Nu er det bare swing hver dag. Gang. Vi er også Azar. Vi er også Azar. Come on, Neo-Dio. Come on, Neo-Dio. Der vi jo bare tager for det. Altså, der er den. Hvad tænker I om det her billede? Ja, det er i så fald, hvor du rainer på uret. Hvad tænker I? Hvad ligner det, Elijah Wood? Han er også... Det gør I ikke. Nej, vi har rainer ham. Vi har rainer ham next. Så hvad skal jeg gøre for at være med, du ved, et eller andet? Kan du følge mig? Nå, du skal gøre for at være med. Du ved, enten et adlib, en intro, du ved, sådan Love Sosa intro, eller du ved, måske med en musikvideo. Musikvideo, tænker jeg. Musikvideo. Du kan vise den her musikvideo, du har noget med, bare lige for at se, hvad du kan. Hvad du tilbyder her. Nej, bro. Åh jo, vi tager den rigtig, vi tager den rigtig. Klar? Sådan lidt. Okay. Women lie, men lie, numbers don't. Kan du følge mig? Og der er han jo. Ikke? Det er han. Kan du følge mig? Jesus. I dit hakket. Off-white, bror, du ved det. Kom on. Det var den der bare. Ja. Bandlys valg, det var helt brændt af. Det var helt det der slemme hakket. Det der fløde, ikke? Ja, det var. Ja. Simpelthen. Ja, det er godt. Low down. Ej, ærligt, ikke den der snak nu. Synes du, nej, ærligt, det er noget, vi snakker tit om på streamer. Ja, ja. Og det er ikke det der pick me energy nu, vel? Men synes du, at jeg har fået glow down for nu, eller glow up? Kan du følge mig? Altså, det er... Altså, bror man ikke også ærligt? Jeg siger til dig, du ved, det her... Brænder du på, Casey? Brænder du på, rigtig Casey? Lecture. Ærligt, det handler bare lige om, at du lige putter lidt work i, ligesom du gjorde det. Okay, ja. Ja, jeg ser dig. Det er nok, det er nok. Fordi man sidder meget, du tænker, man sidder meget på stolen. Det gør man, bro. Det er godt. Så alt det der stress. Det er rigtigt, det gør det, bro. Det er rigtigt. Han er ret, bro. We gotta talk to him, yeah, man. We gotta talk to him. Og husk at passe på jeres helbred. Husk at drikke masser af vand, 2 liter om dagen, hvis I kan. Og bare være glad og positiv. Drømmen helt lort. Og selvfølgelig bare på TikTok, Betty Jam. Følg jeres drømme, men følg mig. Damn, det er crazy. Mest legendariske stream i Danmark. Tak for det, bro. Tak for det. Benny er fucking nice on God, skriver Ketamin Kenneth. Ja, men skud til Ketamin, lad mig tage noget. Skud til Ketamin Kenneth. Kisser, what the fuck? Hvorfor, babum? Hvad synes du om den danske rapper Young, der brudt igennem nogenlunde samtidig som dem? Han var varm. Han er varm. Han er rigtig godt menneske i hvert fald. Også. Fortæl ham også, og han er bare der. Han er altid humbo og altid det der. Forstår du mig? Fortæl om dengang du mødte Benny i Føtex Food. Vi har faktisk mødt hinanden før. Arbejder du dengang der? Jeg arbejdede Føtex Food på Østerbro. Så kan jeg huske, du kom ind, og så du ved, du købte alt muligt, og så du ved, der stod en taxa og ventede på dig. Så det er sådan, du tog taxa derhen, lå ind og handlede, og tog den igen. Altså, det var... Syv, hvornår var det? 5 år siden. Du ved, det var dengang, kan du følge mig? Now we up. We are sad! Altså, come on, now we up. Now we up. Ja. I går jo way back, facts. Jeg siger, vi må spørge, skal vi også lave en, skal vi lave en Twitch BOC eller? En BOC Twitch? Det var der ikke så meget stemning for. Helt stille. Vi skal lave en afstemning. Nej, jeg tror, det vi gør, det er, at vi laver en BOC kanal, så tager vi ned og rejser, og så livestreamer bare 24/7. Come on. Det kunne man tænke for. Come on, Neo Dog. Ja, det er rigtigt nok, det er nemlig, vi kan ikke være herinde. Det skal være Azar, Northwood. Det skal være Azar. Ej, helt ærligt, lad os lige få den på igen. Come on. Lad os lige få den på igen, den er varm. Hvad sker der med de her billetter der? Ja, skal vi roll billetterne? Come on. Come on. Nej, L-chat, de er pullet igennem med de 7 lapper, men hey, come on, 6,7. Kom må heller ikke skide på de andre. Facts, de sidder her, bro. Kom on. Du er den, der er. Azar, det er rigtigt, bro. Og jeg bløder her. Kom on. Det er det. Vi er Azar. Dømte på den eller på det drip. Jams på Ross 2023 var crazy. Det var det, bro. Jeg livestreamede det. Det var crazy, bro. Real nigga. Men jo, det var en god fornøjelse i hvert fald. Lille smil, der hørte mig. Det kom en lille smil, der kom en lille smil. I mundvig, en pot. Ja, men det der. Han kunne ikke holde det inden. Real nigga. Bro, jeg så, du er... For helvede, man. Outside i tjernen, dreng. Jeg kommer til at klippe det ud af crazy. Det er meget det der. Har du ikke nogen gamle oplader?
Den danske Duke, what? Og så er det Chandra, vi roller nu, Train eller Vega her. Fuck, det er vanen, du er tættest på. Vi kører nu. Vi roller, drenge. 3, 2, 1. Kanin Adam har vundet 2 billetter til fucking koncerten. Let's go, baby. Hvad med jo? Hvad hvis han bor i Aarhus? Jamen, det er det, vi spørger ham om. Det er mig, skriver han. Det er ham. Kanin Adam, bro. Vil du gerne til Benny-koncert? Ja eller nej? Crazy, hvis han siger nej nu. Jeg bor i Jylland, ja. Okay. Jamen, så skal du vel ind til Danny Train, jo. Yes. Har vi stadig nogensinde. Yes, lige præcis. Kanin Adam, skriv til mig privat på Twitch, bro. Så finder vi ud af det, bro. Hvordan skriver du det? Kanin Adam, tryk på mit navn og skriv til mig, bro. Ærligt, Kanin Adam, du kan os. Ja, Kanin Adam er crazy, altså. Vi ruller igen, drenge. Hvad siger vi? Jeg sagde, vi skulle have ventet. 6.900. Damn. Faktisk crazy. Men måske, måske kan det være, at vi giver 4 til Aarhus. Okay, måske er det det der. Hey, lige dobbelt den her. Crazy der. Det er sangen, som gør det. Double-lazing in the chat. Er det ruller vi København nu? Hvordan er skoet privat eller hvad? Ja, jeg tror, han... hvad er den højeste viewer-count på dansk Twitch? Det tror jeg... Det ved jeg faktisk ikke, Jen. Løj! Er du der, bror? Vil du gerne til koncert, eller hvad? Vil du gerne til koncert, bro? Er vi på 7K? Kom on. Den er ikke opdateret endnu. Det er love, det der chat. Det er en fornøjelse. 7K, baby! Come on. 7K strong. 7K strong. We are, sir. 7K strong. Løj, absolut fornøjelse, bro. Løj, lad os lige hurtigt se. Hvilken sang glæder du dig mest til at høre til koncerten, bro? Skriv det. Lad os høre Fokus. Ja, lad os finde på. W Outside fra Aarhus. Sønder, du kan... Sønder, du ser... Ny sejr. Det er den, han glæder sig mest til. Valid. Hvor lang tid tog det at lave Vi Varme? Crazy skip win-win. Ej, ikke det der nu, altså. Vi kommer ikke op på 10 lapper, drenge. Altså, rull nu. Hvad fuck er det men? Skal vi sige, det var det, eller hvad? Slut af min Fokus, eller hvad? Vi flytter ind, mand. Hvad skal vi til aftensmad? Crazy, bro. Jeg kan sige, når der bestiller mad, så er det ikke også. To billetter mere? Eller hvad? Det kan vi godt. Okay, hvad er det nu? Vi har givet 4 billetter væk. Hvem er ham her? Det får vi. Nybilletter. Lad os lige skrive ned på... Jeg har det. Så har vi lidt til Vega, ikke? Yes, Vega. Og så har vi vores anden bror til Aarhus. Train, ja. Kør to til Aarhus. To til Aarhus, er I klar? Outside i chatten, drenge. Kom nu for helvede, altså. W, fuck Aarhus. Ej. Det er kun jer, der i Aarhus, der laver. Ja. Kan I ikke høre viewers sange? Jo, så send en. Vil I høre folks sange? Send en af jeres sange, drenge. Kan jeg få Aarhus i stedet? Ja, så giver vi København. Okay, hvis han gerne vil have København, okay, fint nok. Så vi har givet alle de fire Aarhus. Der er vi to til Vega. To til Vega, boys. Så Sofie skal lave mad. Okay, rolig nu. Vi har været mange ting igennem. Lad os køre. Maja Madsen. Ja, okay. Maja Madsen. Er det Sjælland? Så er det dig selv, inklusive en gæst. Nej, det er slet ikke fuldstændig klart. Hvad sker der, mand? Hvad så, brother? Det er jeres bror, mand. Okay. Hvad hedder det? Oi, drenge, jeg har planlagt noget, drenge. Der var en maler eller kunstner. Ja, okay, ja. Og en kunstner, der skrev til mig på Instagram, du ved, om han skulle lave et eller andet til mit hjem. Og så er jeg sådan,
laver et eller andet til BOC. Men vi har ikke et hjem sammen. Nej, sgu da, men altså. og hvis I ikke vil have det med hjem, så fanden, så tager jeg det, okay? Altså, ærlig nok, det er ikke sådan noget. Jeg tror, at vi skal lige tage det med i dag. Ja, det er kæmpe. Skal vi lige have det ind her? I ser på live. Jo, de skal lige se det på live. Okay, og så, du kan... Kom ind, vi tager det med. Du kan lige forklare dig, hvad der er. Prøv at se, chat. Kom nu, altså. Det er crazy, det her. Ja. Prøv lige at se, dreng. Ui, det er nok meget mig, jeg elsker. Hey. Ja, tak. Er det billedet outside? Det er outside. Let's scam collection. Prøv at se her nu. Der har vi så, ikke? This is art, man. Og det er en svane også. Det er en svane, bro. Jeg er også lige med. Den flexer for sådan. Jeg tog mig lige hurtigt med. Hvad står der her? Det er Copenhagen omvendt, og så bomber, og så... Ej. Og jeg træner går der. Hvor er vi henne? W-Mailing. Og det er mig, ja. Jo, det er mig, hvor det er. Og det er Oliver, det er nu her. Det er Oliver, det er nye hos. Jammer with the dress. Vores bror her med det nye. Det er fucking art, det er skammes. Og så Juna, you can't forget it. Juna? Crazy. Hvad hedder vores bror på Insta? Lad os lige give noget love. Skal vi lige gå noget love her? Kom. Lad os... Ja, det er sindssygt. Hvem tager det? Jeg tager det. Nå, du har ringet, sorry. Jeg har ikke set, du har ringet, bro. Skud, dreng. Absolut fornøjelse. Skud til By Hartmann. By Hartmann. Big up, dreng. Ja, det er fandme varmt. Det er fandme varmt, dreng. Sindssygt. Du skal gå ind og følge vores bror. Ja, come on. Let's get it. Hvordan deltager man? Vi er actually... Hvordan? Man kan ikke vinde. Du kan ikke vinde det, bro. Det er en gave, vi har fået. Det er en gave, bro. Kan I følge mig? Sindssygt. Tak skal I have. Godt sted at skyde på også. Ja, godt sted at skyde. Vi tager de sidste billetter, jo. Hartmann, iskold. Sindssygt, man. Tak fordi vi gør det. Kæmpe skud til Hartmann. Hvad nu? Kæmpe skud. Vi slutter af. Ja, sindssygt, bro. That's forever. Vi skudes ved, bro. Sindssygt. Ja, tak for det. Ja, crazy, ikke? Lige slutte af med den der, ikke? Come on. Altså. Skud til ham, ikke? Skud til ham. Ja, han er fra Jylland. Jeg har fået bøden, det der, du har på væggen. Ej, ikke det der nu. Jamen, lad os slutte af. Sidste sang for i dag. Sidste sang. Du kan stemme. Ja, ja. Det er streams... Finalen. Sidste sang for i dag, drenge. Fuldstændig vanvittig stream, drenge. Er det også Jylland? Det er også Jylland. Bro, vi gav mig i dag. Hun får lov til at få dem, men sidste nu, så er det 6 billetter til Jylland. Og nu er det København. Sidste outside i chatten i dag, drenge nu. København. Hvis du er fra Jylland, så kan du ikke vinde det her shit, okay? Ja, der er ikke flere i Jylland. Jeg kommer også. Come on, er det okay? Vi ruller sidste dreng outside i chatten. Taxi Julesø. Fornøjelse. Crazy. Skriv til ham på bag, taxi. Sindssygt. Yes, jo. Kæmpe det der. Kom, fornøjelse. Aarhus Gamer, come on, er det fornøjelse, bro. Vi ses, drenge. Vi ses derude, chat. Absolut fornøjelse. Der er vi i stream i chatten.